Hej venner, rigtig mange gange velkommen til den her video. I dag der skal jeg simpelthen lave mig et... Hvad er det, jeg prøver at sige? I dag der skal jeg lave mig et godt gammeldags haul. Jeg vil sige, at alt det her er købt i 2022, hvis ikke inden for den seneste måned. Der er i hvert fald måske to af tingene, der er købt for lidt over en måned siden. Jeg har købt lidt mere end det her, men det er nogle ting, jeg har fortrudt, jeg har købt, så dem skal jeg solgt igen. Jeg tænker faktisk bare, at vi starter, og så kommer der try i. Fuck, det lagt ud en all. Og så kommer der try-on ind, så I kan se, hvordan det sidder på mig. Jeg er en small i størrelse. Jeg ved, at min waist er mellem 71 og 1,72, altså mit talje. Jeg er 1,73 høj, 72 høj. Jeg bruger størrelse 39,5 i sko til de interesserede. Og så er jeg vægt i stjernetegn. Jeg tror, det er det, vi bør ved om mig. Jeg har lange ben, det skal også lige siges. Jeg har ret lange ben, og så er jeg også semi-høj. Alt det her har jeg købt selv. Der er et item, jeg ikke selv har købt, og det er det sidste, jeg kommer til at vise jer, og det er fuck. Jeg siger lige reklamen, for jeg har fået en taske tilsendt, og den er... Det her er nok noget af det ældste, jeg har købt. Og det her, det tror jeg faktisk er en måned siden. Jeg tror ikke, det er længere tid siden. Der var jeg på Feels. Jeg er aldrig nogensinde på Feels. Og så gik jeg i Samsø, og så fandt jeg sådan en her basse her. Det må have været i januar, det her næsten. Det her, det er 100% cashmere. Jeg er meget, meget sart, når det gælder sådan noget, den ting, der krasser. Den her krasser meget lidt. Altså virkelig lidt. Jeg kan godt mærke det, men den er på ingen måde slemmere herpå, fordi så havde jeg ikke købt den. Jeg købte den på tilbud, men jeg gav alligevel sådan noget 700 kroner for den, så det er pissedyrt sådan noget lort her. Men jeg elsker navy, og jeg synes, jeg manglede en sweater, der var lidt pæn. Og som ikke var sådan en her, du ved, en jogging sweater. Jeg er virkelig glad for den, fordi den er god, hvis man skal til noget lidt pænere. Jeg tror, den er en størrelse medium, og så er den fra herreafdelingen. Samme dag, også på Feels, der hoppede jeg i Envy. Det her, hvis I ikke ved det allerede, så kan I lige så godt få det at vide nu. Envy laver de bedste baby tees. Og baby tees er de der med meget korte ærmer. I kan se det her. Jeg har den her t-shirt i armygrøn-agtigt, så har jeg den i gul, sådan lysegul, og så har jeg den i sort, og så har jeg den nu i blå. Den her baby tee er perfekt, fordi længden på den er lidt længere end en crop top. Den passer perfekt med buksekanten, det er så rart. Og jeg har min indstørrelse small, er jeg ret sikker på. Jeg har selvfølgelig klippet det her ud af hjem, det gør jeg altid, for jeg stiger til mig. Også for lidt længere tid siden, der var jeg i Magasin, hvor at, der også var røv meget udsalg, og så gik jeg hen i Mads Nørgaard, og så fandt jeg de her bukser. De er lidt svære at vise lige nu, men I kan se dem på try-on. Der var 40% på, og de koster normalt 900 kroner, så jeg må have givet... Jeg er jo idiot til matematik. Unisex. Det er sgu da meget fedt. Jeg har dem her en størrelse small. De er faktisk ret store i størrelsen, synes jeg. De er hvide, og så står der Mads Nørgaard hjerte, Mads Nørgaard hjerte hele vejen nedad. Jeg har ikke brugt dem endnu, fordi det er en virkelig en sommerbuks. Så jeg glæder mig røv meget til sommer, fordi der skal jeg trille rundt i de her bukser. 10 og 10. Så var jeg inde på Thys, fordi jeg er helt vild med både Thys og Trendsales. Og så fandt jeg den her top. Det er en størrelse ekstra small, så jeg var lidt nervous. Men den er perfekt. Jeg har klippet mærket ud, fordi det er skrækkeligt at have mærker i nakken. Jeg tror, det her det er en slags skibluse, men ja, den er sort, og så har den de her grønne søgninger, og så synes jeg bare, at den var fucking fed. Og hvad gav jeg for den? Sådan noget 200 kroner eller noget. Så var jeg også i Zara her for ikke så lang tid siden, og købte jeg de her toppe, som hele København har rundt i. Fordi ja, alt man kan få i Zara, som er lidt fedt, har hele Danmark. Jeg var simpelthen nødt til at have de her toppe, fordi den er så simpel, at det er lidt ligegyldigt, om alle har den. Så jeg købte sådan den her top bodystocking i brun, og jeg købte den samme i hvid. De er sindssygt geniale, og jeg har begge to en størrelse small. Pisse rart materiale, sidder perfekt tæt i halsen, så den har jeg både i brun og i hvid. Gina's Co havde nogle psykopat fede toppe her. Var det for en måned siden eller sådan noget, så leasede de bare nogle toppe, som bare sagde spar to. Jeg elsker Dinas Bud, det ved I. Den her top, der jeg skulle lave et haul, var ikke tilgængelig. Og så sad jeg en aften, efter jeg ligesom havde bestilt tøj til mit Dinas Bud-haul, skulle til her i byen, og så ville jeg bare lige kigge, om de toppe, jeg havde haft kig på, ligesom var kommet tilbage i min størrelse. Og så var der en af toppene, der var kommet tilbage i en størrelse small, og jeg tøvede ikke. Jeg købte den instant. Jeg købte denne her grønne basse. Den er så fucking blot. Jeg havde den på, da jeg var i Sverige. Jeg har lige været i Sverige i sådan en lille weekendtur. Jeg har sjældent følt mig så lækker. Fuck, den er blot. Den har de her huller den hele vejen ned. De, jeg har den i så small, hvis jeg ikke fik sat det. Den fik jeg købt mig, jeg tror ikke 250 eller sådan noget, for den koster 200-300 kroner deromkring. Men de har fandme lavet nogle fede toppe. Jeg er pisseked af, at de var udsolgt i min størrelse. De her bukser har jeg nok set, hvis I følger med på min Instagram. Jeg elsker Naked. Naked til BH. Og de releasede en masse ting for Stussy. Et kæmpe, kæmpe drop. Jeg kalder det Stussy. Det kan godt være, det hedder Stussy. Jeg var vild med det hele, men jeg er hverken rig eller har masser af plads i mit skab. Ej, jeg har lyst til at tude. Det er de fedeste bukser, jeg ejer. Dem her og Nusa Track Pants. Jeg bor i dem. Jeg kan slet ikke være mig selv. Trackpants har mit hjerte. I har set dem her. De forstår sig, jeg har min størrelse small. Jeg gav sådan noget 1200 kroner for dem. Det er ikke om den er dyr. Jeg synes det er lidt pricey. Den er grøn, så har den hvide søgninger, og så står der helt klassisk Stussy her. Og jeg ved godt, at jeg har et shoppingproblem. Jeg er ked af det. Jeg er ægte ked af det, for jeg ved godt, at det ikke er det bedste
for jorden. Og jeg har perioder, hvor jeg på ingen måde shopper. Og så er der andre perioder, hvor jeg bare sådan går amok i shopping, som nu. Men så shoppede jeg inde på Lanvers hjemmeside, fordi jeg så nogle reklamer på Instagram. Instagram-reklamer, de fanger mig med 110%. De ved lige præcis, hvem de snakker til. Hold kæft, jeg ser mange fede ting på Insta, som jeg har købt, fordi jeg har set en Instagram-reklame. Men der fik jeg købt mig lidt forskelligt. Jeg fik købt mig den her top, som jeg så, hvor jeg var sådan, det her, det er simpelthen ikke rigtigt. Den er lidt svær at vise, når jeg holder den sådan her, men det er sådan en grøn top med noget rynkefrans på. Den er skide flot, og jeg har den her en størrelse small, og jeg gav, det står der ikke, men ikke særlig meget for den. Hvis man hopper, så hopper ens bryster satme også, for de holder ingenting på plads. Jeg synes, Pull&Bear's størrelser er rigtig små i størrelsen. Den her top er fuldkommen fantastisk flot, og det er en small, og jeg kan passe alle small toppe. Men den her sidder simpelthen så stramt, og der er så meget fokus på skuldrene, og jeg har runding med mine skuldre. Jeg har lidt arm, og det sætter den bare lidt for meget i fokus. Men jeg kommer til at bruge den, for den er sindssygt flot. Så købte jeg det her item, som jeg ægte ikke ved, hvad fanden jeg skal gøre med. Jeg elsker cargo, track pants, alt der er inden for den kategori. Jeg synes, det er fuldkommen fantastisk. De her cargo bukser er røvfede, men jeg kan simpelthen ikke finde ud af, hvordan... Altså, ja. Det her er en størrelse 38, og min veninde Emma, der er en størrelse 34. Hun er en ekstra small pige. Hun er virkelig en lille mus. Hun kunne passe dem her. Hun har aldrig i hele sit liv haft en størrelse 38 på, og hun kunne passe dem her. Det sad fedt på hende. Altså, så skal man jo size to gange op. Jeg brugte sizeguiden inde på hjemmesiden, og jeg gik ligesom efter min waist i mål. Men det er de her cargo pants. De er beige, og de er mega fede, men de er lidt korte til mig. Det er altså weird. Hvis du er meget lav, så kan du godt bare size en gang op, men hvis du er lidt højere så og vil have dem low waist, size to op. Så har jeg shoppet lidt inde på Asos, hvor jeg købte noget fra Topshop. Det er satme lang tid siden, jeg har købt noget fra Topshop, og det her, det er åndssvagt, for jeg har 30 hvide tanktops. Men jeg skulle da åbenbart selvfølgelig have en til. Og så har den de her virkelig brede nogen. Det er bare meget en tanktop. Jeg har købt en størrelse extra small, fordi jeg vil have, den sad lidt tight. Det ved jeg ikke, om jeg fortryder, men jeg synes, den sidder virkelig flot. Man kan se lidt nippel, men det føler jeg faktisk ikke gør så meget igen. Hold da op, det er åbenbart en 32-34. Hold da kæft, så har det en ægte old kæft. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lige troede, jeg var en extra small i to sekunder. Og så Topshop af. Hold da fest, så er der fest. Jeg ved jo ikke, hvad jeg skal have på ind under den her, men jeg vil bare godt prøve noget andet. Den her top er fed med track pants, og jeg glæder mig meget til at udforske den, for jeg har intet, der ligner. Så var jeg et smut i Kos her i sidste uge. Jeg fandt mange ting derinde, jeg rigtig gerne ville have. Blandt andet en bluse, og ja, den kostede 900 kroner, og der bliver jeg bare lidt nær. Men jeg købte den her taske, og den koster kraft med også lidt. Det er en taske for Kos. De har tre af de her størrelser. Det her, det er size medium. Den kostede 1000 eller andet, men så blev jeg lige member af deres medlemskab. Så blev jeg lige member af deres medlemskabshaløj, og så fik jeg 10%, og så kom den ned på 910 eller et eller andet. Jeg er virkelig kritisk, når det kommer til tasker og sådan længden på den. Jeg hader, når tasken er for langt. Jeg kan slet ikke forstå, hvordan folk kan gå med en taske, der sådan hænger ned på røven. Altså, den sidder bare lige hvor den skal. Du kan få den lidt længere ned. Du kan få den højere op, så du kan have den som en skuldertaske, sådan her. Nu har jeg lige en masse fis i, men det er ligesom bare et åbent stort rum, og så er der de her magneter til at lukke den. Og så er der en lille bitte slags pung i den, hvor man kan smide sin telefon eller pung eller pas eller hvor det var ned i. Det er en genial taske. Virkelig glad for den. Taske. Ej, jeg kan næsten få tårer i øjnene. En Marni-taske. Her må jeg se reklame, for den har jeg fået giftet, hvilket er fuldkommen fucked up. Luxury by Ho, det er en hjemmeside og en Instagram-side, som sælger vintage-tasker. De har så mange ting, og jeg har også min en Prada-taske derfra, som jeg har virkelig brugt til døde, og den er så flot. Jeg har fået så mange spørgsmål på den, og model og bla bla, og jeg har ingen idé om, hvilken model det er, men jeg ved bare, det er en Prada-taske. Jeg kan lige sætte billedet her af den. Jeg kan lige tage en lille Be Real her. Det er en Marni Trunk Mini Bag. Den er i den lille model. Igen, altså en længde, der bare siger bare to. Man kan da få den kortere op. Jeg synes, den her længde er fantastisk. Der er tre rum. Der er faktisk fire rum. Der er faktisk fem rum, for der er et rum her bagpå. Den er så fucking bad. Jeg kan slet ikke tage den her bussen helt. Men det var egentlig bare det for det her hår. Jeg håber, du synes, det var hyggeligt at sætte med. Jeg har fået et bykorn. Det er lidt åndssvagt. Man kan ikke se det så godt, for jeg lige tager makeup på. Men jeg håber, jeg har det rigtig, rigtig dejligt. Og så ja, ses vi bare i min næste video. Hej hej!